Bevar Amagerfællet! Vi står fælles som fællet! Bevar Amagerfællet! Vi står fælles som fællet! Bevar Amagerfællet! Først og fremmest så handler det om at stå sammen om naturen, for naturen kan ikke tale selv. Så vi er naturens stemme i dag. Det er fuldstændig håbløst at bebygge det her område, det må man sige. Det var en ret god idé, da metroen blev etableret for 25 år siden, at man solgte grunden og brugte pengene til at finansiere metroen for. Og det betyder jo så, at gældsposten findes, og nu skal gælden betales tilbage.